Alkohol giver dig bedre humør. Det gør så du kan koncentrere sig godt. Det giver dig også korttidshukommelse. Du bliver meget nemmere aggressiv, mens dine sanser bliver sløvet. Alkohol kan føre til afhængighed. Alkohol bør ikke indtage sig gravide, siden det kan skade fosteret. En kvinde må drikke 7 genstande om ugen, hvor en mand må drikke 14 genstande om ugen. Hash giver en sløvende effekt. Det gør så du har det bedre under virkning. Hvis man tager meget hash, kan det ske, at man hallucinerer. Hvis man har indtaget hash i en længere periode, kan man få hukommelsestab og miste motivationen for omverdenen. Hash er ikke direkte gift for kroppen, i modsætning til andre rusmidler som alkohol. Derfor er der ikke lige så mange dødsfald i forbindelse med hash. Kokain giver dig mere selvsikkerhed, mere energi og gør dig meget gladere. Kokain gør, så du ikke kan mærke, at du er træt, sulten eller tørstig. Det kan føre til døden. Når virkningen er gået, kan man blive mentalt nedtrykt. Kokain kan give en voldsom afhængighed. Try change the weather and now we're together.